Aha! Så er det en aftale. Ja, og så er vi i gang med programoversigten klokken 19.00. Du sidder og ser på os. Klokken 19.00, 03. Du ser nu 4. Klokken 19.05. Jeg plapper løs, men ingen ser på. Klokken 19.12. Simon siger, ja, det er sådan, jeg vil have den. Klokken 19.17. Vi er løbet tør for idéer. Og klokken 19.22. Kineser dør af bistik. Ej, vent. Det skal være bestik. Klokken 19.27. Breaking news. Klokken 19.28. Alle forlader studiet. Og lidt efter. Vi opdager, at alle har forladt studiet. Ja, og det var programoversigten for nu. Velkommen til vejret. Der er risiko for jetstorm i hele Danmark. Ja, og nu er vi så kommet til den lidt mere lærige del af programmet, som vi kunne fristes til at sige, men det gør vi ikke. Vi skal nu se på ordsprog, og i den anledning har vi vores faste ordsprogsekspert, Krøller Junghans, i studiet. Men han har desværre ikke kunnet komme, og vi har derfor snydt lidt og fået en erstatning. Og velkommen til dig, Klyngve Hasselknægt. Jo tak. Ja, og hvad har du så med til os i aften? Ja, i dag har jeg været ude og se på ordsproget, man skal ikke skue hunden på hården. Ja, det er da også et meget interessant ordsprog. Og hvad kan du så fortælle om det? Ja, jeg har været ude som rigtig Mythbuster og undersøge sagen. Ja, men det lyder da spændende. Og hvordan har du så gjort det? Som du kan se her, har jeg været ude og tage nogle billeder af mig, der skuer på en hund. Ja, det ser da interessant ud. Og hvad kom du så frem til? Ja, jeg er ikke kommet frem til så meget. Hvis du ser her er et billede 2 timer senere, og der er ikke sket en pind. Spændende. Men hvor kommer sådan et udtryk så fra? Det har jeg været ude at undersøge. Og jeg har fundet ud af, at det kommer af ordet. Man skal ikke skure hunden på hården. For det skal man ikke.